2 og 2 plus 2 er 4. Vi ligger tallene sammen og ser hvad det giver. Minus er lidt svære, men for os er det let. 5 minus 4, det er sat sig ned med 3 gange 3 er 9. Men gang kan vi ikke lide. Men vi gør det alligevel ikke, fordi vi ser hvad der vi skal. Vi kan gange, vi kan regne, vi kan måle, vi kan tegne. Så det hører, hey, det er matematik. Og nu regner vi i matematik. Faget over alle fag, hovedpunktet vores dag. Så det her, hey, det er matematik. Og nu regner vi i matematik. Om firkant op, kan vi fortælle noget smart. Da siderne er lige langt, så er det ikke kvadrat. Der er også noget, der hedder grafisk ligningsløsning. Men vi kunne ikke finde noget, der ligner på grafisk ligningsløsning. Vi kan regne, vi kan måle, vi kan tegne. Så det her, hey, det er matematik. Og nu regner vi i matematik. Faget over alle fag, hovedpunktet vores dag. Så det her, hey, det er matematik. Og nu regner vi i matematik.